I dag har jeg det lidt bedre, så i dag er det en tur til Gilleleje, op og se byen. Vi ses. Nu er vi på vej til Gilleleje, for at gå rundt og kigge lidt der på byen, så det er rigtig godt. Det her så, det her nede, det hedder Gilleleje Havn. Og havnen ligger deromme bagved de der campingvogne. Det ser meget godt ud hernede. Ja, så går vi lidt her ved vandet. Jeg må prøve at se, om jeg kan gå derned af. Jeg må prøve at se, om jeg kan kaste sådan en i vandet. Tror du, jeg kan det? Sådan en sten her. Hørte de det? Flop tale lige. Ja, hvis I går og tænker, hvor jeg er henne, så er jeg i Gilleleje. Det er skønt her i Gilleleje. Det er rigtig skønt. Så jeg vil vise jer byen deroppe. Det her så, det her nede, det hedder Gilleleje Havn, og havnen ligger deromme bagved de der campingvogne. Det ser meget godt ud hernede. Ja, så sidder jeg lidt her og nyder vandet hernede i Gilleleje. Det er faktisk skønt hernede, så jeg vil til at runde den der blog af, og så ses vi i næste video. Hej så længe med jer. Det er så havnen her, hernede i Gilleleje. Det er så havnen. Jeg vil sige tak, fordi I ser alle mine videoer på YouTube. Det betyder meget, så like den her video. Hvis I ikke har gjort det, så giv et like og subscribe til min kanal. Så går vi lidt her ved havnen, og så vil jeg gerne runde den her blog af, og så se alle mine videoer på YouTube. Hvis I ikke har gjort det, så giv et like, subscribe til min kanal, og så ses bare i næste video hernede. Hej. Ja, så sidder jeg og venter på bussen her.
Jeg håber, I har nydt bloggen indtil nu, så giv like og subscribe til min kanal, og så ses vi bare i min næste video.